piss before you gotta get in the plane. No, you can take your seatbelts off. It's time for a funny picnic. Så. Nu skal jeg skille mig. Das ist nicht gut. Darf ich aus der Toilette gehen? Where is the smoking? Take the yellow card. Stop it, I feel so uncomfortable, Freddy. You're my safely son. Verdens værste job. Okay. Kan du ikke lige smide det på jorden? Vi skal følge statistikken. Nej, stop. Kan du ikke lige bare smide den af helvede til? Smid den lige i fjeset på. Bring it! Let's cry. Rotate. Okay, tell me. Look, I'm here for you. Hvad må jeg lige? Hanno, hvad gør man så? Til produkt. Hvad gør jeg nu? Det er totalt indviklet. Hjælp mig, hvad gør jeg? Den her. Swipe your card. The struggle of choosing. Price 20. Put the card, please. Welcome. Choose product. Du kan ikke tjekke penge, hvis du har fået det. They know I put it down, now they wanna say what's up. When you see me in town, say what's up. Roll around, say what's up. Even ones who wear the crown, say what's up. That's what's up. Break it down, that's what's up. Go a pound, that's what's up. Não, porque o cara ele faz tanto dinheiro, mas ele joga tão mal. Ele joga tão mal, ele não sabe jogar bola. As pessoas chamam ele de Lord Benda. Venta del Rey. Ja. Tá perguntando se tem muita gente árabe aqui na cidade? As comunidades são brasileiras, Ah. africanas, Brasileiros! chinesas. Ó. The man of the house. I fucked up the rap game and you ain't even know it. I just fucked what's her name and you ain't even know it. She got a tattoo and you ain't even know it. We bout to form a little group and you ain't even know it. Let's get it. Stuck in a rock in a hard place. Eminem pocking with God stay. What do we have here? Pop that jawbone. 40s. Nigga tell me how the tar taste. Even Tarzan can get swung on. I never hung out with the loud mouth. You got a foul mouth and that dead body gon' smell foul when it fouls out. She found my nails in the Bahamas. We found ourselves in the Bahamas. She found God, meditation, and peace. I found myself without a condom. You know, everybody having them babies. Hvad er det, Hans? Gretchen. Nej, du ved ikke, hvor fucking meget jeg elsker det her. Da jeg sad i den her taxa og bare så Nysted, jeg aldrig været fra. That's life, man. Ja. Det skal dokumentere, altså. Bring it on the camera, bring it on the film. I love to smoke weed. Ja, det er også. Okay, skal jeg følge freestyle lige nu? Giv mig et beat, så følger freestyle. Jo, mit liv er lort hver gang jeg tror jeg har nået en bakketop. Så er det bare et nyt plateau, jo. Og jeg finder en ny bakke på det, jo. Så det eneste jeg kan gøre er at fortsætte, jo. Og få noget at spise, fordi jeg er sulten, jo. Jeg hader skole, jeg er træt af ikke. Jeg er glad for at ikke at til det der time. Lukas, du er lort, du kan ikke finde ud af at rime. I'm really tired, I would love to have a seat. Where's my booze? Especially I have my weed. Tinto de verano. Tinto de verano. Tinto de verano. Ja, Mike vil have dårlig pizza, og du er faktisk i samme båd, og Lukas, du er også på Pyromone. That sounds good. Ja, det er også. Hvad skal du have, Gretchen? Freddy, hvad skal du have? Hvad? Nå, du vælger også dårlig pizza, men hvad sker der? Hvad vælger du? Nå, det tænker jeg. Men det står ikke. Prøv, de har pizza. Nej, de har pizza. Include grilled steak. What is it with? Cool. Do you have some ketchup? Bummet med noget creme. Hvad er vi på? Nogle kander øl, eller hvad er vi på? That's gay. Yeah, they're so annoying. Because I'm the smallest in the family. Because really, we told that. We told
En overvæg, ikke? Men ved du hvad? Det var kun på grund af, at jeg blev ved, Frederik. Jeg kom i tanke, at jeg sad og kiggede deroppe. Det var kun på grund af, at jeg sad og kiggede deroppe på cola. Så jeg bare ønske det der år. Det skal du godt klare, det kan Kan du have mig på? Massive shit. Bus shit. I hope you guys like the casa, the goat house, the shit hole, the magic of Lisbon. That's what it's gonna be. That's what it's gonna go down. Come here, call me. Shit's going down. Kapush. Jo, højst det kan godt være, at jeg ligger på bunden, men det eneste tidspunkt, du har noget, det er i stunden. Så bare lad være med at spille smart. Hey, du skal ikke fucking stoppe mit beat. Jeg går helt amok, jeg spiller Miami Heat. Og fuck dig, du skal ikke stå der og spille smart på en trappe. Det eneste du vil, det er bare stå der og krabbe. Så bare lad være med at spille smart, hold. Du kan ikke gerne spise bold. Okay, Lukas. Har du det lidt varmt, fordi du står virkelig, og du ligner en, der har godt tænkt sig lidt af lampe. Jeg ser 2 skabe og en virkelig flot lampe. Har du spist lampen? Hvad fuck, hvor du spiser? Hold kæft, hvor du vokser. Du er så høj, du er på vej igennem loftet. Højst, du kunne sige lampe, men det eneste ord, du ikke kunne tænke på, det var fucking krampe. Så kom nu ind i kampen, min ven. Du skal fucking komme igen, for jeg kan lægge dig ned til hver et fucking rim. Og hvis du kommer her, så kan du se på mit... Lukas, du taber. Min ven, du er en fucking nar. Du står en stribet polo Air Max, skulle du blive mere Amar. Oh shit! Skal du ikke spille på Constanos... Jeg spiser et chip med det. Nej, hvad er det nu verden hedder? Det der var lukket. I'm on drugs. I'm on drugs. I'm on drugs. Frederik, hvad er det her? Hej, der var gratis øl i flyveren. Det synes jeg var fucking lækkert. Det var start. Den er lækker. Værterne. Constano og Therese. Constano. Han er en fin fyr. Rig mulighed til syntetisk marijuana. Altså super lækker. Er der en, der er på refill? Jo, jamen jeg vil da sige, at vi har fået udvekslet visse oplysninger og relationer, men jeg vil sige, at vi kører rimelig smooth med naboen. Jeg tror, det er ikke mest stort, at Lukas fik serveret sin aftensmad. De der svampe og dårlige oplevelser i en skov, det var sådan en god lille cocktail der. Ja, på gældende tidspunkt, så må jeg nok indrømme, der var der skulle nok lige sluppet et eller andet ind mellem sidelinjerne. Hvem er det? Okay. Hvor siger næste spørgsmål? Ja. Læg det der på jorden, der er ja. Helvede. Mike, det må måske få stærkt at læse ansigtsudtryk. En lille smule. Halv, er det sådan, der er? Mit livscitat. Hellere leve en Hugo t-shirt i 10 år end en H&M i 50. Eller et eller andet. Noget den stil.
fucking godt der. Ja, godt. Aldrig har jeg spist en laksesuppe med delikat. Virkelig. Jeg er fascineret over for eksempel England, der lige holder 2 grænsen over nogle romer eller et eller andet, nogle spanioler eller sådan noget der. Det er en arkitekt i 1700-tallet, som opførte det dengang, at spanierne de kom ude fra havnen, som er bag os, hvor de ligesom skulle hjælpe med at opbygge byen her. Så til minde for alle de spanier, der døde under opbyggelsen af den her by, så opførte man ligesom den her Jomfru Maria-statue, som ligesom holder hånden over medarbejderne. Det er parlamentet, det portugisiske parlament, hvor José Mourinho han sidder herinde bagved. Der er faktisk ikke mange, der ved det, men han er faktisk borgmester her i Lissabon. Hele Lissabon er faktisk sponsoreret af det fodboldhold. Fodbold? Cut. Alle de andre kongers gulerødder. Det er faktisk en gammel ting, som har været meget længe i Portugal, at kongerne de var homoseksuelle. Så det er faktisk en statue, der er opført til minde om homoseksuelle kong gulerødder. Hvem noller, hvem ruller, hvem? Hvem skal ikke ryge? Jeg vælger ingenting at lave lige nu. Vi sidder her på en lille lokal café på torvet foran som har solgt os nogle flade øl og en dårlig kage, og nu sidder vi her rundt i maven og skal pisse. Men vi er i gang med at rulle en joint, så det hele går sgu nok. Det er ikke lige så meget. Jeg synes, det er rart her. En uges ekstra ferie midt i oktober. Godt vejr. Jo tak. Kan vi ikke splice som sådan en kæleæg, der kan rulle joints for os? Lukas skal klippes. Ved du, hvordan skal klippes? Nej, det er mig. Og det ville være sygt, hvis du fik en fresh og det med en rigtig ravekniv. I'm just sitting in the studio trying to get you, baby. Shit. Jeg vil sige sådan cirka, kan jeg huske cirka 0,2% af detaljerne, okay? Alle jeg kan huske i dag, ikke også? Jeg var nede og købte et eller andet barberklip og sådan det. Oppa! Flash lige. Tag din runde. Foran kameraet, din idiot. Foran kameraet, din... Er det ikke foran kameraet? Du bruger sådan her, eller hvad? Godt så. Jeg er stiv. Hvis jeg kan få en, der drikker hurtigere end den, så vil jeg sidde og vente på den mest foran kylling, så snart kyllingen kom ud, så var det den mest tørre lortekylling. Så den er luksus, så længe det så længe. Prøv at Lissabon. Jeg har været i Lissabon nu i cirka 48 timer, okay? Og jeg vil bare sige 2 ord. Store kællinger med store numre. Det var 4. Og så, hold i kæft, ikke også? Jeg vil sige, at jeg forventede, at jeg bare skulle være stiv i 3 dage. Og så fandt jeg ud af, at vi skulle være knækket i 7 dage. Og så var jeg sådan, oh shit, jeg skal nok dø, man. Så det bliver bare totalt $12. Lukas! Jeg følger lige instruktion. Der. Fra Willy er ankommet her for cirka 5-6 timer siden Lissabon her, okay? Jeg er fucking tyk og fucking stiv her, okay? Jeg havde nogle fucking klamkællinger på en eller anden underlig bad på en eller anden strand, der lugtede lidt af tang, ikke? Lige pludselig så faldt vi over en eller anden fresh barbersalon. Så sagde jeg til ham, hallo fisan, hallo fisan, hallo fisan. Så sagde han til mig, hallo smukke. Jeg er bøsse. Ikke vise stor, inden jeg boller Frederik i numsen. Ja.
Hold kæft, hvor lugter for det. Okay. Og det eneste, jeg har haft lyst til, det er en fucking kyllingsandwich, okay? Du skal bare have store rødvinspatter og en stor røv, okay? Kropskid på, om det løber ud af alle sider. For en skala fra til sidst, så er jeg, hold kæft, hvor skal hun klippe sin numsen, min kæve. Ja. Jeg er på en 11, okay? Ja, okay. Hun skal bolles hårdt i numsen. Jeg ligner en Scarface-udgang. Det vil jeg gerne sige nu. Jeg har bollet både Brad Pitt og Angelina Jolie. Det er løg. Og det har bare været i den her lejlighed. Og det har jeg bare. Og hvis I vil noget, så må I ringe til mig på 82 10, knip dig selv. Vi har været i Lissabon her de sidste 30 sekunder. Og det jeg har fundet ud af indtil videre, det er, at Lissabon, det er bare en suveræn fed by. Sidste gang Lissabon blev indtaget af danskere, det var i 1742. Da danskerne kom i deres vikingebåde og overtog inde på de portugisiske kyster. Og så sagde jeg til Hernando Ferraris, at vi gerne vil have nogle flere citroner til vores vodka. Og når han talte til mig, han sagde, krafteddermame, det kan du ikke få, Lukas. Og jeg sagde som luk røven, din fede nar. Jeg skal ikke have laverblærbladet i håret. Det sagde jeg ikke. Hold det kæft. Imagine the possibilities. Cocaine. Du er slået master. Du er ikke Shooter ud på gaden, som alle gør. Så finder vi et eller andet, jo. God after the bitches. Ja, kongestikken heroppe. Den her bøf har bare det shizzle. Jeg har lige selv set kokken ud af slagte koen, og det er for fuld smadret, den her bøf. Min mund, den kommer i 20 stråler. Så jeg har det sgu godt. Jeg sidder for en god øl her. Skål. Skål. Ja, det kan godt være en kongemester. Ja. Kom gutter, vi er i gang. Så for satan, så er I pivet. Gå ud og lave en ny. Freddy, de der chips i købforbliver, de er endnu. Det er nu, der er fodret. Det er en stærk væk. Yes, yes. Mike skal til views, og vi skal have nogle chips. Det glæder mig, det er godt. Freddy skal tage en mod en. Freddy vil tage en mod en. Du sejler. Jeg gider slet ikke. Jeg vil også ikke. Er du ram? For helvede, det smagte lort. 1, 2, 3, you know. Teresa, Gonzalo, Broski, mig og amigos, eller Gonzalo, han har været damer i sin tid. Gonzalo er den sygeste krigsmænd, jeg svører. Han har været den sygeste player. Gonzalo og Teresa, om de ikke laver noget spanky, når de er hjemme. Eller i Barro Alto, eller damer. De vildeste damer. Vi har gået op med den sygeste standard. Hvad svarer det til strået? Prøv. Jeg har lyst til, du ved. I mean, I hit that like, not twice, but 10,000 times twice. The trip here was like, vi har rejst 7 fælles mennesker, ikke? Eller, man kan ikke sige fælles mennesker, fordi det er ukorrekt i forhold til grammatik. Så landede vi i Frankfurt først. Og jeg tager ikke I shit you not.
Frankfurt, pølser, kringler, bliver mere. Så kaster det kones op i loftet. Jeg husker. Jeg tror, det var et tidsbedrivende, men jeg synes, det var meget sjovt. Lejligheden so far. Nigga. I'll tell you right now. This fucking apartment is like... stor. Den er bekvemmelig, og den er dejlig, og den er rummelig. Episk, den er ekstatisk, den er fyldestgørende, den er triumferende, den er næreduftende, den er fuldstændig euforisk. Igen kom, den er fuldstændig luksus. I shit you fucking not twice. Fandens rød lejlighed. I did. You know what I'm saying? Lissabons by. Wow. Wow. Wow, nigga! Man! Jeg har ikke så svamp nogensinde i hele. En sammenligning i forhold til, at Lissabon generelt i Portugal er fucking... Du går op imod et sted, og så er det fucking højt. Du går ned mod et andet sted, så er det fucking en højmæssig forskel. Det lægger vi mærke til. Det var større benmuskler, ikke? Jeg har forventet mere Frederik. Idiotisk. Jeg har forventet mere mig selv. Den udfordrer verden. Som Sokrates siger, har vi en med stjerner på det her enorme stjernebillede af hele universet. Stick to the question, man. Jeg ved faktisk noget om det, ikke? Hvad jeg har eller glæder mig til. Damer, det er det første. Og damer, det er fucking number one. Jeg er stiv, når jeg snakker med dem, så jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg siger. Sådan her er ikke normalt, men sådan her er jeg, når jeg er på ferie. Har man ikke ret til det? Har man ikke ret til at være helt væk, når man er på ferie? Så går jeg rigtig meget op i at være pædagogisk og hygiejnisk. Om jeg er en eller anden, der ulmer, jeg skal min negle eller noget. Jeg skal sige det to. Med bedste eller... Kamera! Kamera! Det finder til sport. Det var da det var, at vi har gået i den sygeste tog. Vi har gået fra en bydel til en anden bydel, ikke? For at komme ud fra en virkelig meningsløs labyrint. Så skal jeg bare. Jeg kommer til at tænke på miljøvenlighed, og jeg kommer til at tænke på, hvordan folk... What? Next question, please. Jeg er træt af befolkningen. Jeg er træt af hele Danmark, og vi snakker generelt. Jeg er træt af fucking overfladiskhed, når vi kommer ned på en klub, og vi kigger på en eller anden dørmand, som siger, bror, du skal vise det, og det er fuldstændig ligegyldigt, at vi siger det dig, fordi han alligevel lukket 16-årige piger ind på klubben. Jeg snakker om fucking overfladiske, uintelligente mennesker, som tænker på materielle goder, og som tænker på, jeg lever i weekenden, jeg lever ikke i en fucking sammenhængende hverdag. Det er det, jeg mener. Og det er det, jeg synes, der er fucking lort. Fuck, nogle nederen mennesker, altså, seriøst. My life fucking quote is like... Jeg vil hellere kigge på stjernerne. Og blive ved med at kigge på stjernerne. Så kom det derover, and they met the indigenous, the lokalist mennesker, you know, like the tribal mirrors. Og de fik sådan for kommet til Oriense i Portugal, i Lissabon. Så virkelig snakker om slummen, vi kommer fra i forhold til det her. Og nu skal vi ind og se på fisk og havdyr, tror jeg.
derude, fordi at vi har lige ramt en varmefront her i Lissabon. Udover det, så har det regnet i går, så det er faktisk rigtig fugtigt og ubehageligt her. Og vi står bare her i min yndlingsbro og bare fyrer den masse affærd. As tarefas agrícolas eram frequentemente realizadas em comunidades. Det der sker her bag mig, det er en portugisisk folkestand, som hedder La Tinga Tinga, hvor tykke dame Holstein er lige ved at demonstrere. Den stammer fra ca. 1600-tallet, hvor alle spanierne, der kom her for at bygge byen, de ligesom begyndte at danse sammen med portugiserne for at vise fred. Og det er derfor, at de har hænderne op i luften. Det er simpelthen fordi, at de priser herren, fordi de har fået en ny by og nogle nye spanske kammerater. Så det er sådan set det, de ser her. What you looking at? Fuck, man. Ingenting overhovedet, man. Man er bare sur, ikke? Altså, når man går her og bare sulten. Igennem mit liv har jeg altid tænkt sådan der, ligesom hvis man blev kørt ned, så ville det være nederen at dø af en bus, men af sådan en fed Ferrari, det ville være nice. Så er der en anden ting med den ferie, der går op for mig. Det er, at jeg gider ikke dø sulten. Når jeg lægger mig til at sove en eller anden dag, så vil jeg dø med maven fuld af Nutella. Subway, hummer, fucking meget mad. Måske glædes højre fod. Lillebror. Ja. Pretty good, pretty good. Det var det værste, man har spist. Mr. Franco der, han er mega langsom. Jeg så den i 35 minutter. Ja, så sikkert. Der sker her, det er, at vi står på en restaurant, og Mike han har fået serveret den klammeste burger med en kylling, der har skikket i den, okay? Og så siger han, at vi skal betale 9 euro for det lort, ikke? Puta! Nu har vi sagt til den spanske luder, at han skal bare lukke røven, og han får ikke sine fucking penge, okay? Fuck ham og hans lortemad, okay? Og fuck portugisisk lortetapas. De kan ikke finde ud af at lave fucking burger. Nu spørger han, om jeg vil have en varme. Jeg spørger ham, Ja. hvad sagde jeg? Everything. Everything? Good. No olive. No olive. Amen. Det havde været en... Du har så bare været rigtig travlt over, hun er helt super. Ja. Jeg har bare prøvet alt det der. Tænk på andre folk, ikke? De ligger i deres seng, og skal op i skole morgen tidligt. Ja, lige så bare. Vi er på vej hjem. På vej hjem til at bade. Vi skal ud i byen i aften. Jeg har 2 pakker smøger. En ene er til mig, den anden jeg ved ikke om Holstein har købt den. Til en af os. Er det til dig? Ja. Har du penge til ham? Ja. Så tag den. Det er gave fra Holst til dig, ikke fra mig til dig. Okay, tak. Vi er på vej til Maine. Eller den var i hvert fald. Til søndag. Nu er vi helt væk, man. Vi tog på søndag. Og jeg er bare voldfrisk lige nu på at komme ud og drikke mig herrestiv på en eller anden lokal bar med en tyk portugisisk kælling, okay? Og så i aften, selvom vi ved det eller ej, okay, så bliver der splejser med en god portugisisk she-mail-luder. Hans gråstræk, hun bare bolles i alle hullerne. Hun skal arbejde for de penge der, okay? Og sådan er det bare. Så det er det, vi gør nu. Vi varmer op til en god luder, mand. Jo, tak. Kom nu lige. Freddy har 1 euro. Egentlig kan vi har mistet mere, for fanden. Hvor er Mike henne? Han laver opgave. Så for satan, så ser man sgu opgave i Portugal. Han laver opgave. Vi kan finde ud af det. Ja. Det er søndag aften. Vi ved virkelig ikke, hvor vi skal hen. Vi finder et sted at drikke. Bairro de Altro. Ned i aften, vi laver hotdog. Det er shots af hver forskellige farve, okay? Det er shots og patter. Og der står 2 tykke kællinger ude på hovedgaden, vi skal knæppe i aften. Det bliver topklasse. Lad os prøve det her. Hallo, det er det samme skilt, som vi har
hjemme hos vores toilet, der. Lige nu så står vi på en irsk bar og bare fyrer den max af, for vi har lige fået 48 gratis shots, og nu står vi der og drikker en Superbock, og i min hand står der rejseguide fra København her, så det er $12 og ild i piven. Inconvenient situation. If you say, shut up, I'm not finished. Offering a person £1 for not getting stopped, I'll give you £1 to resist this horrendous idea. Audience, that is a fucking generous offer. It is. I swear to God. I swear to God. Hey, you're a fucking loose, shut up. Apple Scott, shut up. Fucking cameraman. £1 and I'll fucking stop you. Listen to me. And you are taking your vocabulary levels to the extremely. No purpose, live. Stop. Change the football. Hey. Try a second. Det der sker lige nu, det er, at vi har fundet nogle blonde svenske kællinger. En godt bollehåndtag, man kan tage fat i. Vi har bragt bait med hjem til Mike. Fordi Mike, han ligger derhjemme hele aftenen. Så nu skal Mike fandme dans med at have noget helt vildt efterholdspik, okay? Bare have noget Torito op i pølsen, mand. Tak, siger jeg bare. Og vi skal over at score 2 herrelækre kællinger lidt, okay? Så vi har lige legnet 4 dejlige shots op her. Og så går vi op, og så fyrer vi bare de damer der. Let's go, man! Come join us! Okay, we're going to a different bar! Vi er fucking varme! Canada! Jeg er træt af de topper, der gerne vil prale. Lucas er kommer som rap-general. Du er stjålet fra Chile, du er ikke andet end fucking fra Chile. Are you afraid of his penis in his pants? Because I tell ya, I don't want to see it again. You're so in yourself. You're so He's doing get out of here. You have to What's the Adele song? Say something amazing. What do I have to say? Get out of here, you fucking prick. You will remember me. I know you will remember me. I'm pretty nice. My name is Douglas Chico. I'm also a field solution. What the if you know what you can about fight right to beat was born within the dog. Whoa! Shit, what the Batigate? Mike, you got my fire. And then what? You make a song, a middle rap. Ready? Der er super weed lige rundt om hjørnet. Always thinking of me unconditional. I'm hoping I'm your favorite. Grab a fishing pole and throw me with the shark. That's the feeling I get when you're concentrating on this pen, on this pad. Tell me you willing to disown my craft. Having the feeling of picking apart this track. Stop. Putting my heart and my soul in these lines, telling me platinum and gold all the time. Looking to bury a deep hole for my drop. This is more than you and this is more than you and your entire building. Slander and abusing what I call a realist. Coming from a student, told myself to use a poem as a Uzi. Empty magazine, I seen a magazine. You see my trigger finger, then I started shooting. That was nicotine, I'm about to smoke them all. A journalist involved, you should've known my music.